Jeg blev lige afbrudt af tre arbejdsmænd fra CG Jensen. Det er dem, der laver, der arbejder derovre. De kom i deres vogn og spurgte, hvor laver du? Og de var fra Jylland. Og de var... Jeg forklarede dem, at jeg står jo her, fordi jeg vil sige farvel til havnen. Og det er jo faktisk dem, der bygger i havnen. Så de var en lille smule... der var lidt modstand der. Men vi snakkede om det, og jo, og frem og tilbage. Og så spurgte jeg så, jamen, hvor, jeg kan høre, I har ret meget dialekt. Hvor kommer I fra? Så gik vi så i gang med at snakke om jysk. Og den ene var fra Sønderjylland, den anden var fra Vendsyssel. Og vi fik en længere snak om dialekter, og... Det endte med, at vi snakkede om, om sønderjysk, og ham fra Sønderjylland, han begyndte at sidde og synge sange. Og vi snakkede om det her med dialekterne, der er ved at forsvinde fra det danske sprog. Og vi snakkede om, at de har jo nogle børn, og hvad med dem, og taler de så også dialekt og sådan noget. De taler jo ikke lige så meget dialekt som deres forældre, og forældrene taler ikke lige så meget som deres bedsteforældre. Og det er jo det her med, at i Danmark er vi jo meget centralistiske, og vi pådutter hele befolkningen den samme måde at tale på. Men nogle gave fyre fra CG Jensen, og det var rigtig fint at snakke med dem.